en Volvo. Også en blå Volvo. Men det er en frembygget Volvo, så den hedder F-88. Den er fra 1974. Og det specielle med lige netop den her bil, det er, at den blev brugt af Højbjerg Maskinfabrik, som opbygger mange trailer og vandhænger og kranbiler og sådan noget. Og der fik de lavet den her bil til at køre til syn og køre andre steder hen med de produkter, de nu laver. Derfor så kan man bagpå se, at der sidder en bum, hvor man har et træk, hvor man kan løbe trækket op og ned. Den har jo ingen